Jeg glæder mig til at være med til at indvie det her nye, imponerende værk af en af vores mest betydelige kunstnere, Bjørn Nørgaard. Nu ved jeg godt, at det er jo travle mennesker, som færdes her på campus, arbejder, man studerer her, og ikke hver dag har man sådan mulighed for at stoppe op og fordybe sig i alle de her kunstneriske højdepunkter. Alligevel så tror jeg på, at kunsten byder på noget hver eneste dag. Jeg tror på, at man mærker det i luften, man husker det i baghovedet, og man føler højden til loftet. Man mærker, at man bor et sted, som har fået kærlighed og omsorg af kyndige hænder. Hvor folk har brugt tid og hjerteblod på at skildre, hvad der for dem er sandt og skønt i maling og marmor. Eller, som for Bjørn Nørgaards vedkommende, i stål, bronze og granit. Jeg tror, det var den vision, som Viggo Kampmann og Julius Bomholt havde. Selvom bureaukratiske realiteter altså fik skudt det ned. Jeg tror på, at god kunst gør levende for os, hvor langt vi kan nå, hvor nyt vi kan tænke, og hvor meget vi kan brænde for vores drømme. Kunsten viser os, at selv de vildeste tanker faktisk kan gøres til fysisk virkelighed. Og det er det brændstof, som Frederiksberg Campus har brug for, hvis i den farvere nye bioteknologiske verden skal gentage fortidens bedrifter. Og derfor er dagens fødselsdagsgave også meget mere end blot en smuk plads, hvor man jo kan nyde vejret, plus øl og helstegt pattegris. Den smukke plads, som Bjørn Nørgaard har skabt til det her hæderkronede sted, er også et mindesmærke og en fremtidsinspiration. Med det passende kælenavn, den har fået sin skaber, biologisk mangfoldighed, så er den en springbræt for et levende studie- og forskningsmiljø, her hvor fremtidens biovidenskab bliver til. Jeg håber, at både ansatte, forskere og lokalbefolkningen vil få glæde af det her nye byrum. Stort flot tillykke med det imponerende værk af Bjørn Nørgaard, som vi skal se lige om lidt, og rigtig hjertelig tillykke med de 150 år til Frederiksberg Campus. Jamen, det, der er jo inspireret til at lave værket, det er jo stedet og stedets funktion. Som jeg jo også synes var en flot titel. Den kongelige veterinærland på højskole, det hedder det jo så ikke mere. Men det hed det jo dengang, vi startede på den her idé. Og det er stedets funktion og de ting, som stedet her arbejder med. Det er det, der har inspireret værket. Det hedder biologisk mangfoldighed. Altså, det er jo sådan, at menneskeheden er den største monokultur, vi har i dag. Og hvis vi skal efterlade naturen og verden i en tilstand, så vores efterkommere kan bruge den, så har vi en forpligtelse. Og den forpligtelse er, at vi bruger begrebet mangfoldighed i de ting, vi foretager os, også med naturen. Hvordan har du det med, at folk går rundt og tramper på dit værk? Jamen, ideen er jo, at du skal være en del af kunstværket. Det er, når du laver en plads og laver ting ude i virkelighedens verden, jamen så er det jo vigtigt, at det kan bruges. Og her er det jo et vældig fint gårdrum faktisk, med forsamlingssted og kantine for de studerende, og hvor der forhåbentlig kan holdes nogle fester. Og det her, det kan godt tåle ved en enkelt feste på ølsjatter, hvis det bare bliver gjort rent bagefter. Så det er fint nok. Det er jo også vigtigt, når man kigger på sådan et værk her, at den her mangfoldighed, den ligger altså også i udførelsen. At der er mange mennesker, der bærer, før sådan en ting kommer op at stå. Og det har været en meget fin proces. Så det er ikke kun forskere, der arbejder i hold. Det gør kunstnere også.